שם קורדובה שם וגם מרנשטיין. פעם אחת קורדובה, פעם אחת מרנשטיין. שני שחקני ההגנה של רמת השרון מוציאים את הכדור לקרן, וכבר היא ממהרת. הנה טוריאל, מעלה, מעלה, מעלה! 2-2 מקריץ'! לשנייה אחת שחקני רמת השרון לא ראו את מקריץ', הוא שם את הראש ומאזן בדקה 85 ל-2-2. וואו, איזה משחק קיבלנו פה, ובכלל לא בטוח שזו תוצאה סופית. מקריץ', דקה 85, 2-2 בראש. הם הכי פריירים בכדורגל הישראלי. 3 מול 1, תראה מה עושה מקריץ', עדיין מקריץ', עדיין מקריץ'. אוי, הוא פספס את ההתקפה הזאת, אבל אולי רוי קורין יגיד לו, אולי רוי קורין יגיד לו, אולי רוי קורין יגיד לו. 4-2 מילאן מקריץ' עם רוי קורין, הרוחב של קורין, השער של מקריץ'. 4-2 במשחק מלהיב כאן באצטדיון בלומפילד, עם אווירה מטורפת, עם 6 שערים, עם עומר בוקסנבוים שיורד משער 2 מבסוט עד השמיים. וואו, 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 מה שקורה כאן. מקריץ'. וואו. You go Milan! And outside Milan! Yeah! מצרף מאחור את מורגן. מורגן מעלה את הכדור בצורה טובה, הנגיחה בתוך הרחבה, 2-1! סטאס טוריאל!
Makarić brani Trako, još jednom Trako, treći put ipak Makarić stiže do gola, 1:0 je za Borac u 35. minuti. Dvije odbrane Trake, ali treći put nije uspio, treći gol ove sezone Milana Makarića. ...36. minut. Uspjeli su domaći probiti taj bedem. Vidimo odbranu Trake. Pokušaj Fićevića. Spasio je Trako, ali vrati. Barski prema Cortezu. Cortez, Fićović je u kaznenom prostoru. Fićović, Makarić, gol! 1:1, odmah se vraća Borac. Pogodak Milana Makarića i prvi njegov gol ove sezone. Za samo 60 sekundi 2 gola. Gledamo odličan susret, to je najavljivalo i ovih prvih 20 minuta i prilika. Evo sada Milan Makarić, 26. minut, 1:1 je. Kvržić, Makarić pa Terzić, Herrera, centar šut Herrere, odbija se lopta, Kvržić, šansa, gol! 2:1 vodi Borac, pogodak, još jedan Milana Makarića. Odbila se lopta Zoranu Kvržiću, kao nekoliko puta u ovoj sezoni, a drugi gol Milana Makarića, 45. minut, +3. Iz prve Kvržića loptu u mrežu je sproveo Milan Makarić, drugi njegov gol u dresu Borca. Kvržić prema Makariću, u 100% šansi Borac, Cortez, 3:1 vodi Borac. Bate, dupli pas njih dvojice na kraju osujeće. Makarić, dovoljno čemu se priča, zna da sačuva loptu, evo velike prilike, evo Zicera za Radulović. Så han kan lægge den ned bag OB's bagkæde. Det vil også her, Mads Klingenborg. Vi skal lige høre din gamle kollega der, Mikkel Bækman, hvad han siger, Lyngbys assistenttræner. Mikkel Bækman, jeg tænker I egentlig i Lyngbys trænerteam er blevet overbevist om. Makarić. Indlæg mod bagerste over mod netop Kusk, som hætter den fornemt ind. Kasper Kusk. Kusk til Lukas Andersen. Kusk er med igen. Det glimrende angreb. Makarić forvent. Og Makarić finder vejen til målet. OB er i front i Randers. Og pludselig kan de dufte muligheden for bronze igen. Ja, det er jo lige præcis. Det OB kan tillade sig ikke at være særlig gode i de første små 20 minutter. Og så har de bare nogle individualister, som der kan finde hinanden i meget små rum. Og så kommer ting altså til at ske. Så ligger han derinde igen. Det er der, han er bedst. Ind i boksen. Og se her, det er Kusk, der starter. Nordsjøen var i det seneste tilfælde. Søger indlæg. Det bliver med venstre, og det er godt fundet derinde, Makarić. Og der... Det er en perle fra Luka Prip.
Sebastian Jørgensen mister fodfæstet her. Det er godt. Glimrende aflevering. Prip med præcision. OB slår ikke. De er rigtig gode til OB. Det er præcis ham her, de gerne vil sætte i scene på omstillingen. Makaric, han har Kusk med igen derinde. God aflevering. Kusk lægger den videre, og så kombinerer de igen. Prip godt tættere på. Nej, det går da Haskjær. Han står på den bagerste stolpe. Men så er der stået 2-1. Luka Prip. Godt ind foran Makaric! Og selvom Randers der kommer bedst ud til den her anden halvleg, så er det OB, der vælter kronyderne om kul og er foran 3-0 i den her topduel om deltagelse i Europa om medaljer. Men det er for OB, det glemte nu. Makaric med en god kasse og oplægget. Ja, vi kunne næsten gætte, hvem der skulle komme med det. Ja, og oplægget til oplægget kan vi også gætte, hvem det er fra. Det er nemlig Kasper Kusk, der sætter det her op. Halskjær, der er rolig på bolden, finder Kusk, og så med den her aflevering med Prip ned i dybden. Makaric, der bare lige... Veros kommer ikke igennem. Granli. God bold op i mellemrummet til Luka Prip. Ned ud til Kasper Kusk. Kusk med indlægget, ligger fremragende og tæller en scoring. Det er et supermål, de laver her. OB, Kusk med assisten ind til Makaric, fuldstændig som vi så det i mandags ude mod OB. Ja, dengang scorede han bare på hovedet, ikke? Og det er fantastisk godt spillet. Og det er ind igennem midten, og det er lige netop ind i det mellemrum, vi har talt om, ind til Luka Prip, der vender og spiller med det samme ud til Kusk. Der slår det her perfekte indlæg, ikke? Det er jo en signaturaflevering for Kusk, det her. Det er jo den måde, han sparker dem på. Det er top. Kasper Kusk. Godt ind i der Kusk, det er fremragende indlæg, og så er der udlignet. Fuldstændig blank af han derinde, Makaric. Og den scorer han selvfølgelig på. Den serbiske angriber, og nærmest ud af ingenting. Så får det udlignet her, OB. Men vi må også sige, at den aflevering, der kommer fra Kusk, den er perfekt slået. Den er nærmere svær og helt ved siden af, og helt i kassen. Masser af plads til Kusk. Ingen går til ham. Og så kender vi hans sparkteknik, den ligger. Sådan en ordentlig udkamp mellem Brock Madsen og Talenter. De to udspillere. OB med mulighed. Makaric, han bliver fanget på mellembolden. Karlgren. OB tager tiden. Makaric gør det, som han gjorde nede i Randers, hvor han slog til for første gang i OB-trøjen. Han udnytter en fejl fra Randers-keeperen. Det er en kæmpe fejl af Karlgren, at han mistimer den bold der. Makaric, der bare løber forbi og laver et meget simpelt mål, og der er altså bare spillet 1 minuts penge. Det er jo selvfølgelig en fremragende start på OB. Først en clear hætning, og der kommer Karlgren jo alt for langt ud af målet, selvom Makaric er godt på vej. Og vil have Tobias Bæk til at løbe tilbage og dække af, i stedet for at stå og ærge over, at han ikke fik chancen med. Det første spadestik, hvor de muligvis skal komme tilbage i kampen. Indskifteren Makaric. Hætter OB tilbage i betragtning til point, men der er stadigvæk lang vej. Det har du ret i, men det var da et skridt på vejen. Et godt indlæg, og ved du hvad, det er fremragende at hætte ind også. Ind imellem to Viborg-spillere. Kramer og Lauritsen. Jeg tror ikke, når de ser det efterfølgende, at de synes, de dækkede godt op. Det han har lavet, så kan han jo ikke undgå at blive solgt til vinter, tænker jeg. Makaric erobrer bolden. For højrefind. Fossum! Chancen skal komme fra, at man smider bolden væk. Her var det Talenter, der var ved at gøre det over for Taivo. Smuk bold fra Halskjær over mod Børsting. Indlægget ligger med det samme mod Makaric. Styrer den i mål, Makaric. Men det er med hånden. Det er annulleret. Målet er annulleret. Og Mikkel Redder er på vej hen med gul kort til målscoreren, som altså ikke får det anerkendt.
Og det er i hvert fald den første vurdering, og som Mikkel Reder også markerer over for Markaric. Den bliver kigget efter ude hos Jakob Kielet i varevognen. Den her vinkel hjælper os ikke. Mathias Ross. Hudo har får som efter sig Markaric her med en stor chance. Markaric udnytter koldblodigt, at de får en gave her, OB. Og selvfølgelig lige præcis det, man søger i den serbiske angriber her, Milan Markaric. Og stensikkert udnyttet her, når først muligheden opstår til OB, og de er på kanten af feltet. Han formår at klappe denne her ind. Milan Markaric. Markaric glider ind, og så bliver den lagt over til Pallesen. Skal han score? Han er på plads. Ja. Forsum med en svæver. Og det bliver taget ned. Afslutning. Banan redder. Som du er inde på, utrolig vigtigt her også. Eller råb skyd til Frederik Børsting. Er det Pallesen, der var toneindgivende senest i Vejle. Læg den afgørende sidste afslutning, og det går ind. OB'erne bringer sig foran. Og den serbiske slugger Markaric lander sit første punch i OB-trøjen. Ja, med al kredit til Pallesen. Man fastholder bolden efter et hjørnespark. Jeg tror, det er Frederik Børsting, der ligger bolden ud til Pallesen. Og så laver han altså en dribling. Og slår et perfekt indlæg mod forreste stolpe. Og det er jo håbet på med Markaric, at han kan komme løbende ind der. Jeg tror, det er Anker.